Præpositioner, lavet af Villads, Jeppe og Andreas. Præpositioner er en klasse ord, som altid er fuld af substantiv eller pronomen. Det udgør en præpositionsforbindelse. Substantivet eller pronomiet kaldes styrelsen. Præpositioner tvinger substantivet og pronomiet til at stå i den kasus, som den pågældende styrer. Disse præpositioner styrer altid akkusativet. Dyrk, fyre, gegen, ohne og Når disse præpositioner de optræder i en sætning, så styrer de altid dativ, og det er aus, bei, mit, nach, seit, von og zu. Men der er også visse præpositioner, som både kan styre akkusativ og dativ, og det her er an, auf, hinter, in, neben, über, unter, vor, zwischen. Og det er kasus, der er afhængig af, hvilken sammenhæng præpositionen indgår i. Villads han vil nu komme nærmere ind på, hvad Akkusativ. Hvis sætningen indeholder en form for bevægelse, hvor en ting eller person flytter noget, eller objektet selv flytter sig. De fleste danske sætninger indeholder for det meste et biord, som der giver en form for retning af handlingen. Hvis der ikke findes et adverbium i sætningen, så sætter man et ind. Dativ. Hvis en person eller en genstand bevæger sig inden for et afgrænset område, bruges der dativ. I de danske sætninger bliver der også brugt biord, men bare det kalder man for et tostavelsesadverbium, som der også giver en retning af handlingen. Hvis der ikke findes sådan et adverbium, så sætter man igen et ind. Her har vi 4 forskellige eksempler, hvor at vi vil vise hvilken kasus eller hvilken præposition de styrer. Hvilken kasus præpositionen styrer. For det første så har vi durch, som styrer akkusativ. Ich gehe durch den Tunnel. Og så er der også ohne, liegt ohne das Decket. Så har vi et præposition bei og mit, som styrer dativ. Ich bin bei meinem Freund. Sie denkt mit seinem Kopf. Og der kan vi også se meinem og seinem, de er både i dativ. Og så nederst, der har vi så to eksempler på auf, hvor den ene styrer akkusativ og den anden styrer dativ. Hvor den første er en handling, noget han gør. Der Junge springt auf den Hüpfball. Han springer oven på hoppebolden. Og så er der Junge steht stilen auf dem Hüpfball, hvor han står stille oven på den. Hvor det dem og den akkusativ og dativ.